Okay, nu giver vi den bare fuld skrue. Fuld skrue, kom så, kom så, kom så, kom så. Rammer de hinanden? Åh, det er så tæt på. Det er faktisk så tæt på, okay. Kom så, kom så, kom så. Nu skal den være der. Nu skal den være der. What? Jamen, velkommen tilbage til endnu en fed video på Funduck-kanalen. I dag, der skal vi simpelthen i bedste Dango-style ind og spille Beam NG Drive. Jeg har lige købt det her spil og prøvet det for første gang. Jeg håber virkelig, I kommer til at kunne lide den her video, fordi hold nu op, det var grineren. Så hvis du kan lide den her video, jamen så må du da meget gerne bare smash den like-knap. Og selvfølgelig, hvis du ikke allerede har banket subscribe-knappen, jamen så husk lige. Det vil jeg i hvert fald sætte rigtig stor pris på. Men ikke mere sniksnak, lad os bare hoppe direkte ind i videoen. Det er virkelig grineren, det her spil. Man kan sygt meget. Det er helt vildt. Kan man være en fodbold? Man kan være en fodbold. Og jeg kører ind i bolden. Kører ind i bolden. Så lige pt, så skal jeg virkelig bare lære, hvordan man styrer det her spil. For der er så mange forskellige options. Men prøv lige at se, hvad jeg har fundet ud af. Jeg har fundet ud af, hvordan man sporter ting. Ej, hvor var det lamt. Hvor var det lamt. Jeg troede, man kunne fløj igennem den der mur der. Og så dør den bare. Vi er ikke færdige endnu. Ham her, han giver sig ikke. Den blå spand, den kan klare enhver mand. Men det, den ikke kan klare, det er en concrete wall. Oh man. Jo, den falder. Så det, vi simpelthen skal gøre, det er, vi skal køre mod den anden bil, og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan ramme den. Jeg ved ikke, hvor den anden bil er, men lad os prøve at se, om vi ikke lige kan finde den. Den her bil er sindssyg. Hvor er bilen? Hvad? Hvor blev den anden bil af? Okay, nu giver vi den bare fuld skrue. Fuld skrue, kom så, kom så, kom så, kom så. Rammer de hinanden? Åh, det er så tæt på. Det er faktisk så tæt på, okay. Kom så, kom så, kom så. Nu skal den være der. Nu skal den være der. What? Oh. Kør rundt om hjørnet. Ja. Yeah. Det var bare frontalt, mand. Grineren, vi er dårligt nok beskadige. What? Kender du det der med, at du skal fra destination A til destination B, og du kan se din destination, du kan se den er lige i øjenvide, rækkemål. Men hvad? Den er simpelthen lige fremme. Problemet er bare, at der er en kæmpe bakke slash kløft slash død. Så det gør det selvfølgelig lidt svært, så du kunne vælge plan A, det er simpelthen at køre den lange vej. Eller plan B, meget smartere, bare køre direkte hen til din destination. Det er simpelthen det, vi skal gøre, for vi skal ned på stranden, vi skal bade, hente din håndklæder, og så tage børnene under armen, fordi det her, det kommer til at gå vildt for sig. Nej, oh, what? Nej. Vent om, mate, vent om. Jeg håber lidt, vi er okay derinde. Jeg tror stadigvæk, den er okay. Engine is off. Nej. Vi starter bilen. Bilen startede, yes. Vi er der stadigvæk. Sidder I godt derhenne, børn? Vores bil, nej, den har det fint. Ja, den har det fint. Nå, nej. Jo, nej, hvorfor julen? Giv det vores jule i baggrunden. Nej. Gitte. Nej, Gitte. Bilen er på hovedet. Hvad skal vi bruge det til? Det lyder som om, at du er til tandlægen, altså. Nej, vores motor er fuld af olie. Ej, kom nu. Vi er der næsten. Vi er næsten nede på stranden, guys. Vi er næsten nede på stranden. Bare lidt længere. Prutter den lige. Okay, vores bil er bare helt slukket. Jeg kan ikke tænde den igen. Men prøv at høre. Vi kan godt nå. Vi kan godt lige nå det sidste. Nej, så kommer vi ikke længere, guys. Vi kommer ikke længere. Vi burde altså kun komme ned på stranden. I dag, der skal vi simpelthen fuldføre én mission. Og kun én mission, og det er simpelthen, vi skal få Gitte og børnene ned på stranden. Gitte, nu tager vi det simpelthen stille og roligt. Børn, er I klar deromme? Ja, far, der er vi. Jeg er lidt utryg ved det her. Tid stille. Er vi der snart? Nej. Eller jeg mener, jo, lige om lidt. Lige om lidt. Nej, ikke allerede. Nej, please. Jeg tror, det er den forkerte strategi. What? Nej. Ej, vi er helt smadret. Jeg tror, vi er ret fladmæste. Børge og Jørgen, hvordan har I det derom? Var I døde allerede? Nå, okay. Gitte, hvad? Åh, du er væk. Yes, okay. Guys, vi har mistet mor. Det er ikke så godt. Det er meget tragisk. Det er ikke særlig godt, det her. Det er virkelig trist.
Men se det på den lyse side. Måske kommer vi ned på stranden i dag. Hey, se, vores truck, den er blevet til. Den er næsten blevet til en cabriolet, altså. Jeg tror simpelthen, vi prøver igen. Gitte, Børge og Jørgen, de er levende igen. Det er super. Bare slap af, guys. Jeg har styr på det her. Vi skal nok komme ned på stranden i dag. Nu tager vi det stille og roligt. Stille og roligt. Vi kunne tage den nemme vej. Altså ned ad vejen, men vi kunne også tage den sjove vej. Ned ad bjerget. Okay, det er umuligt at tage det stille og roligt. Det er bare umuligt. Og nu går det meget stærkt. Nu går det ekstremt stærkt. Hold det op. Hold det op. Okay, det var bagsiden. Jeg tror, det er fint. Vores bil er fint. Ja. Helt fint. Ja, det her, det går super, det her. Fantastisk. Ja, sådan der. Okay. Ro på. Jeg tror simpelthen, det er fordi, der er stejl der. Jeg tror, det er simpelthen... Det er derfor, der er simpelthen for stejlt her. Jeg tror, vi tager den på den her måde. Vi tager den lige herover. Guys, vi tager den lige her. Det var ikke det, jeg mente. Det var slet ikke der, jeg ville hen. Jeg tror, vi er færdige. Nej, vi virker stadigvæk. Nej, nu falder vi. Jo, nej. Vent, kan vi lige slå bremsen i? Vi tager den på hovedet. Jeg tror ikke, den her bil kunne blive mere flad. Okay, guys, jeg har en idé. En kæmpe god idé. Og den her idé, ikke også? Den er så kæmpe god, at du tænker, det er ikke dig, der har fundet på den. Men vi kører simpelthen ud over kanten herover i stedet for. Prøv at se, nu kommer den sådan der. Og vi kommer ikke længere. Det var faktisk en virkelig dårlig idé. Nej, nu ruller vi. Nej. Ja, så går den i stykker. What? Nej, vi er flade, mand. Vi er flade. Det virker stadigvæk. Ja, okay. Og så hvis vi bare lige kan få lidt mere fart på. Så vi kan komme ned på stranden, så vi kan bade. Der er da også umenneskeligt langt dernede på den strand. Hvordan er du kommet derop? Kom så. Der er ikke noget, der går i stykker på den her bil endnu. Okay? Ikke noget, som man kan lave. Bilen er stoppet. Bilen er gået i stykker. Alt er ødelagt. Livet er slut. Altså, jeg ved ikke med jer, men det ligner lidt bilen, den ikke har det særlig godt lige pt. Den kører den forkerte vej, kan jeg sige. Men man kan dog nok se det, fordi at den... Jeg ved ikke, hvad den laver, altså. Sådan der. Okay, så prøver vi lige at tænde den. Ja, okay. Den virker endnu. Skal vi se, om vi kan komme hele vejen ned? Kom så. Vi er der næsten. Vi er næsten nede ved stranden, guys. Frem med badebukserne. Husk at tage solcreme på. Der er en sti herovre. Og ja. Okay, kom så. Vi er ikke ødelagt endnu. Vi kan sagtens klare det. Vores hjul hænger bare lidt sjovt. Nej, gik den i stykker? Nej! Vores bil er gået helt i stykker. Nu kan den ikke køre mere. Vi var så tæt på. Vent lidt. Hvad sker der egentlig, hvis vi bare kører bagud? Kan vi køre bagover? What? Der var også den her vej. What? Au. Ja. Det er lige dernede, vi skal. Det er lige den her vej. Gitte, jeg har fundet vejen. den er fladmast nu. Ja, vi er snart nede ved stranden, guys. Og ja, vi er snart Gitte. Hvor? Er der nogen, der ser Gitte? Ja, en børge. Vi er snart nede ved stranden. Vi er der fremme med badebukserne. Vi er der nu, vi er nede på stranden. Vi klarede det. Yes. Ja. Og bilen virker stadigvæk som en nis. Den spinner som en nis. Vi klarede det. Jeg ved ikke lige, hvorfor den kører helt af sig selv. Vi er nede på stranden, guys. Er det vores hjul, der ligger derude i vandet? Det er vores hjul. Nå, Gitte og Jørgen og Børge, nu kan I gå ud og bade alt det, vel? Det var godt nok sjovt. Hvis I kunne lide den her video, så bare husk bare smadre den like-knap. Husk at subscribe. I må meget gerne skrive om de her videoer, om det er noget, I vil have mere af. Så vil jeg meget gerne spille det her spil, fordi hold da op, det var eddermame sjovt. Men der er ikke andet at gøre, end at sige tusind tak, fordi I har sendt med mig. Jeg har en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej.